tidligere i udsendelsen her hilst på en aktuel Danmarks og Sveriges, i det hele taget Skandinaviens aktuelle gruppe, The Platters. De har været i Sverige et godt stykke tid. De skal turnere lige efter påske i Danmark i en række dage. Vi tager en lille forpremiere her i Stardust, og de har allerede givet et optempo-nummer, så nu beder vi dem give en af deres store, store succeser fra 50'erne i en nu- og her-version. Men demo her, The Platters og Only You. This chair.